Par toer. Tre treer. Ferie, siger du? Ja, ved du hvad, så konen og mig, vi skal. Øjsherre, du. Det er lykken. Så. Ikke skæve til den. Øjsherre, hvad laver man i Øjsherre? Man køber en grund, og så slår man et telt op. Det kan man lige så godt gøre på en campingplads. Fem træer. Så bygger man et hus i sin ferie. Jeg har fået et par gutterne til at hjælpe mig. Det kalder jeg ferie. Så kan du sgu beholde dine støvede palmer med lokker og Gran Canaries for mig. Fut. Ja, din omgang. Emma. Ferie. Alle mennesker snakker sgu om ferie. Så er det Rhodos. Så er det Tenerife. Så er det Madagaskar. Det er sgu ikke så mærkeligt, folk får stress. Du, hvem er ham der? Ja, det må du sgu nok spørge om. Sørensen hedder han, det er alt, hvad jeg ved om ham. Det er sgu da ordentligt styr voldt. Sidder og bare glor på dig. Nå, ja, hvis det nu kan more ham, ikke? Sådan har han siddet de sidste 14 dage hver eftermiddag. Drukket 4 glas bordvin og gået igen. Han er sikkert varm på det. Nej, jo, du er en meget høflig her. Fru Frederiksen, siger han. Frederiksen? Hvem fanden er du, Frederiksen? Det er da mig. Nå ja, du er sgu sandt. Jeg er helt glemt, at der også hedder noget bagefter Emma. Ja, fru Frederiksen, siger han. Måtte jeg ulærlig i dem et øjeblik. Fru Frederiksen? Måtte jeg ulejlige dem et lille øjeblik? Hvad? Ja. Et glas portvin til her? Ja, særdeles mange tak. Hvis det passer dem, fru Frederiksen. Mange, mange tak. Ja, så. Det er jo trods alt det, jeg lever af. Tak, fru Frederiksen. Sig mig, har der været en herre Frederiksen? Ja, gamle Frederik. Ja, han var sgu god nok. Han fik en kronisk erhvervssygdom. Det var med den der. Så faldt han af på den, og det var med den der. Hvor skal I hen på ferie? Ferie? Det er sjovt, forlover. Vi bliver herhjemme og holder ferie på volden. Herhjemme? Har du råd til det? Vi har sgu da ikke råd til at tage nogen steder. Jamen mand, Danmark er sgu da alt for dyrt land at holde ferie i. Er Odsherred ikke Danmark? Åh jo, men København, det er en af de dyreste byer i hele verden at holde ferie i. Hvorfor tager du ikke til Mallorca? Der er sgu så mange steder, jeg ikke tager. Vi kan tage en afbusrejse. En hvad for en? Ja, det har vi gjort masser af gange. Du siger bare til dem ind på rejsebyrået, jeg kan komme med timers varsel. Så ringer de. Skide billigt. Men vi har jo ingen telefon. Ja, det er Clausen sgu da. Den er helt i orden. Clausen tager imod besked. Vi var på Tenerife for i år. 198 kroner for et prima hotel. Man har slet ikke råd til at levere. Jeg synes, du sagde, at Odsherred var løbende. Det var før Odsherred. Gør det da, mand. Karl er selv bleg ud. Det er min tur. Du siger sgu noget. Det gør jeg sgu altid. To toer. Skal du være med på rundt, Jørgen? Nej, tak. Du er flad. Tre toer. Flad har du ingen penge. Du skal da ellers på finansloven. En anden må slide os læge i det. Jeg får lov til at låne 8.000 om året. Dengang Ellen og mig blev gift, der tjente jeg 12.000 om året. Tre træer. Ja. Da min bedstefar var dreng, der kostede en storbilsfærd 14 kroner og 40 øre. Fik man ovenkød gratis snaps til. Fut. Hvor meget du tjener nu? 60-70.000. Og ikke have ferie om 4 uger. Vi ejer ikke en nikkel. 60-70. Har du ikke fået et eller andet job, postvæsenet? Det er for sent. Vi skulle også have det en årsprøve, ikke? Vi skulle ikke engang få noget ved bryggerierne. Det er sket det hele. Fut. Så er det sommer. Du får en pind. Det er syget ind. Man kan ikke engang redde sig noget med at skovle sne. Christianshavn er sgu dejlig. Samtidig kunne man godt tænke sig at se noget andet. Og vi havde snakket om, at vi skulle til Frankrig sammen med et par andre. Hvad er vejen, Clausen? Er varanden stukket af? Det er slet ikke dig, Olsen. Det. Olsen, han har da ikke sagt noget. Tid nu stille, Olsen. Det er slet ikke dig. Det er Tue. Jeg skulle snakke med Tue. Ja, hvad er der? Der er du, Tue. Ja, hør. Hvad fanden gik der? De er dyr. Han har fået hvide mus på loftet. Så det er altså en aftale, ikke? Fra på mandag. Ja. Jeg tror nok, jeg lige kan nå det. Jeg har ikke tid, Olsen. Jeg har ikke tid. Det har jeg sagt. Det er jo ikke en ord, de dunke dyr. Ja, men anden gang, ikke? En anden gang skal nok... Ja, det var 5:30. Jeg må hellere tage en taxa. Ja. Hvis han ikke passer meget på, så ender han snart selv i et bur. Det er din tur. Nu jeg skulle godt være med. Nu har finansministeren været der igen med nogle af forskillinger. Nej, for fanden. Jeg har fået et job. Jeg skal være dyrehandler, mens Clausen holder ferie. Clausen? Ferie? Nu har jeg boet over i de skur i 12 år. I den tid har han aldrig holdt så meget som i dags ferie. Men i år vil han. 3 uger fra på mandag. Det skal være en overraskelse til hans kone. Hvad? Ja, Mallorca. Eller Gran Canaria. Måske Rhodos. Ja, det kan sgu også blive Malaga eller Tunis. Lad dig være at sige ligesom Clausens dyr. Det var Olsen, der gav mig fidusen. Skide god idé. Ja, det skulle faktisk have været en overraskelse. Men så kom jeg i tanke om, du skal jo også have tid til at ordne klunset. Du kan faktisk godt gå i gang med det samme. Noget let. Det bliver et varmt sted. Måske Sicilien og Rimini. Rigi. Er det ved at lægge æg, eller hvad? Olsen gav mig fidusen i går. Og i dag i min frokostpause har jeg okset rundt til alle de rejsebureauer, jeg kunne nå for at blive skrevet op. De ringer, når der er afbud. Ringer? Ja, til Clausen. Se nu, lidt glad ud i ansigtet, menneske. Hvordan kommer vi ned til det der Sicilien eller Tunis eller hvad, Egon? Dernede vi flyver da. Ja, men jeg kan ikke flyve, Egon. Nej, selvfølgelig kan du ikke flyve, men det kan flyverne sgu da. Du skal bare sidde på din plads og få nogle små våde til ansigtet. Hvordan er du ser ud? Er du slet ikke glad? Nej, Egon.
Nej. Jeg er meget, meget, meget fortvivlet, Egon. Fortvivlet? Du skal på ferie? Ned og slappe af og bade og æde og drikke? Jamen, det er jo ikke det, for det kan jeg godt lide alt sammen. Men det er at flyve. Jeg er altid så bange for at flyve, Egon. Det er bare til, du har prøvet det. Jamen, det er jo det, jeg har. Jeg fløj en gang sammen med... Bimmers far. Til Mallorca. Jeg gør det aldrig mere. Det er lige meget, hvad du siger. Tør jeg ikke. Det er dejligt vejr. Vi må håbe, det holder. I næste uge har vi ferie. Skal de også have ferie, Maja? Jo, men man har jo så meget at passe i sådan en ejendom. Men jeg plejer da at tage en lille ferie hvert år. Hvor skal de så hen? Til Himmelbjerget. Jeg plejer altid at tage til Himmelbjerget. Der var jeg sammen med mor hvert år, dengang mor levede. Skal de ikke på ferie, fru Clausen? Nej, vi skal ikke på ferie. Jeg har spurgt Clausen masser af gange, men nej. Han kan ikke tænke sig at rejse på dyrene. De savner ham, siger han, hvis ikke han giver dem deres melorme. Vi kommer som aldrig på ferie. Flyt den kost for fanden. Ja, små stav. Skal I ikke på ferie i år, Egon? Hold din forbandede kæft, Maja. Høflighed er sandelig ved at være en mangelvare. Nå. Ja, jeg må jo se at få lavet noget. Men man har jo så meget at gøre i sådan et kompleks. Ja. Hvad siger du? Tør hun ikke? Nej, ikke 10 vilde heste kan hive hende op i sådan en maskine, siger hun. Det siger jeg da ikke, hun. Hvis det var min kælling, så skulle du fandme lige se farmand her. Her går man og slider og slaver, og så er de til med utaknemmelige. Nej, ved du hvad, du skal saftsus med sige til hende. Clara for satan. Carla. Hvad? Ja, hun hedder sgu da Carla. Hun er da ikke Clara. Ja, det kan da være lige meget. De hedder sgu så meget, de koner. Det skal du overhovedet ikke blande dig i. Nej. Ja. Hvor fanden var jeg nu, vi kom fra? Clara for satan, skulle jeg sige til hende. Ja, netop. Nej, Carla. Carla for satan. Nu gør det, som jeg siger. Ellers skal der nogen, der lyme for sådan en los i røgner, der havner på Teneriffa, uden flybillet. Det ville være meget upsykologisk og udemokratisk. Ja, hvad siger du? Mig? Upsykologisk? Den unge her studerende har måske en bedre metode. Flyskræk er en ganske almindelig ting. I virkeligheden, så er vi alle sammen smadreangst for at flyve. Mig? Er jeg bange? Jeg er ikke en skid bange for at flyve. Så er du undtagelsen. Det er da helt naturligt at være bange for at flyve. Hvorfor tror du ellers, de serverer alt den sprut i flyvemaskinerne? Det er derfor, at folk skal glemme deres angst. Ja, så giv hende da for pokket ordentlig hyl, før hun skal ombord i den maskine. Hun er ikke til at råbe op. Hun sidder bare der og bæver over det hele. Ja, giv hende blødt og et par på frakken. Det eneste, der hjælper, er, at man gør hende det forståeligt, at det er helt i orden at være bange. Lidt psykologisk rådgivning, det er det hele. Nu mener han, at man skal gå til sådan en psykoanalyse bare for at tage på ferie til Mallorca. Det bliver sgu mere og mere tosset, det hele. Du skal ikke give Rego. Nej. Hvis hun ikke kommer op og flyve nu, så går det ligesom af min tante. Hun tog til sidst ikke gå på gaden, fordi hun var bange for at få en rottepot i hovedet. Nej, du. Nu er Danmark måske skrue bissen på. Hør nu her, Olsen. Du ved jo lige så godt som jeg, at de fleste mennesker inderst inde er bange for at flyve. Bare tænk på dine drømme. Ja, alle mennesker drømmer om at flyve og falde ned. Du skal da ikke sidde der og være fræk. Nå, du drømmer nok også om at flyve, hva' Olsen? Ja, hvad fanden biler han sig ind? Sidder der og sjofel. Nu skal der nogen, der lyme lære dig noget. Mine herrer, lad nu den diskussion flyve af Hækkenfeld til. Værsgo. Tillad mig at sige tak for i dag. Og på gensyn, fru Frederiksen. På gensyn, Sørensen. Jamen, jeg kender de der psykoanaloger. De ser sgu ikke andet end sjofel i alle vegne. Ja, så i gamle dage, der var det... Kæft, trit og retning. Ja, netop. Ja. Nu skal jeg sige dig en ting. Hvad skal jeg gøre? Hun vil ikke. Hvem? Men, endelig ikke der. Længere frem eller længere tilbage, men endelig ikke der. Det skulle da ikke være budt at holde her. Ikke sådan direkte forbudt, men derfor kan man jo godt følge en venlig henstilling. Ja, det holder da glimrende. Jeg kan faktisk ikke holde bedre. Jeg sagde utryggeligt, det var en henstilling. Dyrene derinde, Clausens dyr, skal have masser af lys og sol. Og regn og hop. Høflighed er sandelig snart en sjælden vare. Det var ikke som dengang, jeg var ung menneske. Det er jo nok synd for dyrene. De bliver helt blege og får blodmangel. De kan lige tro, de bliver uvenner med Clausen, når han ser det. Hvad er det? Det er ham der har sat den der. Og jeg har sagt til ham, at du bliver æden ond, når du ser det, Clausen. Jamen, det er hele i orden, Maja. Den holder udmærket der. Velkommen. Kom ind for, så kan vi snakke om særen.
800, 900, 1000. Ja, værsgo. Ja. Mange tak. Og så held og lykke med det. Ja, tak skal du have. Tak, det skal jeg følge ud. Så, ja, ja. Ja, farvel så. Ja. Farvel, farvel. Clausen! Ja, ja, så. Clausen! Rolig, mor. Rolig, lille mor. Clausen! De kære små kan slet ikke tåle, du Rufus er ved at skifte ham. Jamen... Og Ophelia her er igen begyndt at bide sin svingfjer. Clausen, der er en idiot, der har parkeret en stor campingvogn lige ud foran butikken. Ja, jeg ved det godt, jeg Maja ved det godt. Maja har også sagt til ham, at den skygger for dyrene, ja. Men han var komplet ligeglad, sagde Maja. Et meget uforskammet ung menneske. Åh, oh, jeg ved ikke. Hvad var det, du sagde? Jeg sagde, at det var helt i orden, lille mor. Vi skal nemlig på ferie i år. Næh, skal vi, Clausen? Skal vi til Mallorca? Gran Canaria? Rune og Augusta, de skal til Gran Canaria. Til Malaga. Jamen, hvor skal vi så hen, Clausen? Vi skal på campingferie. På campingferie? Jamen, jeg tror, vi skal på Mallorca. Vi skal på campingferie. Jeg har lejet den derude i hele 3 uger. Det er et billigt tilbud. Der var en fyr, der fik forfald, ikke? Vi skal ud og se på dyrehandler. Ja, vi skal til Hamburg og Paris og Bruxelles og Amsterdam. Så meget vi kan nå. Man må jo følge med. Ikke se, hvad der sker i dyrehandlerbranchen. Ja. Så skal jeg altså lave mad. Hvad? Ja, selvfølgelig skal du det, lille mor. Tror du, vi har råd til at gå på hotel? Hva? Øver der er der jo heller ingen, der laver så dejlig mad, som du gør. Kan du overhovedet køre sådan en? Hva? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet, men det kan da ikke være så svært. Ja, du ser ikke særlig begejstret ud. Nå, nej, det er bare, ja. Jeg troede, at når vi endelig skulle på ferie, så skulle vi til Mallorca eller et af de lande. Mallorca? Nej, ved du hvad, det er jo der, du siger menneskene tager hen, ikke? Nej, du. Husk det her, det er jo forretningsrejser, lille skat der. Altså, rent skattemæssigt, det kan jo trækkes fra, ikke? Jeg må ud og prøve den, du. Jeg må ud og prøve. Jeg kan ikke dybe mig. Jeg må ud. Din tur. Hør, hvor hun op for fanden. Har I set det? Har jeg den onde lyme set det med? Clausen og en campingvogn. Han prøver at vende hele Moses. Som bakker ind i huset, bare så skulle sammen. Det er det, jeg siger. Ferie, campingvogn. Ja, folk gør alt for meget ud af deres fornøjelser. Nej, det går sgu aldrig. Du kan sgu da ikke stanse hele trafikken. Jeg vil jo bare... Nej, ikke den vej. Den anden vej med rette. Nej, pas. Fald over lige til ham. Du kan da se, der er nærmere på, ikke? Du, jeg siger, det skal du ikke blande dig. Den anden vej, for fanden. Altså, kan den idiot ikke få den vogn ind til siden, så vi aldrig kan komme forbi? Hvem sagde du idiot til? Ja, ham der har spærret hele trafikken. Jeg synes, du sagde noget, idiot. Der er ingen idioter her, ikke i vores gade. Det skulle da lige være dem, der kom forbi. Nej, Samsen, din idiot! Nej, kan det ikke være noget, når du svinger hånden til venstre, så... Højre! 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 Roligt, ja! Lad os tage det helt roligt! Det er det, vi har gør! Men mig er der ingen, der hører på! Nej, den anden vej, vil vi rejse! Nej, ikke den vej! Når man bakker, skal man huske at dreje. Nej, man skal dreje. Man skal
dreje rettet den modsatte vej af, man vil dreje. Det vil altså sige, man skal altså dreje, når man kører til venstre, så skal man dreje rettet til højre, og når man skal til højre, så skal man dreje til venstre. Ja, det kan. Ja, nu har jeg set mig så. Og hvad vægten på kan fordeles med 60% foran akslen. Nå, ja, og husk det grønne kort og ære. Ja, altså til højre, så til venstre, og til venstre, så bliver det til højre, ja. Ja, lad os se. Og så, husk, hvad? Ja, altså at sætte gearet i, så brug samme gear ned ad et bjerg, som man vil gøre, hvis man kører op ad et bjerg. Samme gear ned ad et bjerg, som man vil køre op ad et bjerg. Ja, det er klart, ja. Bjerghoppe. Nå, ja, i... Clausen, jeg vil tale med dig. Se, i sidevind, så kan en campingvogn godt komme i stærke ensvingninger. Ja, hvad er der? Jeg tør altså ikke, Clausen. Jeg vil meget til Mallorca eller Malaga. Ja, Augusta sagde, det var så dejligt ved Malaga. Malaga, det kan også godt være, vi kommer til Malaga. Det kan da godt være. Jeg har altid været en god kone, ikke, Clausen? Ja, du glemmer den kone, glemmer den. Du er for sejt øberlig kone. Jeg har altid, næsten altid rettet mig efter dig. Men nu vil jeg altså ikke. Det højre er altså højre, venstre er altså venstre. Hvad er du står og snakker om? Jeg vil ikke med ud og køre, Clausen. Du kan ikke køre den campingvogn. Nå, hvad skal jeg så? Jeg har fået 4 timer, Egon, og han siger, at jeg er ved at komme efter dig. Det vigtigste er, at man kan teorien. Ja, når det er sandt, du har fået, ja. Clausen, om du så fik 1000 timer, så vil du aldrig lære det. Altså, hør nu her. I virkeligheden er det pærevægt, ikke? Det vigtigste er, at man skal bare koncentrere sig. Det er det vigtigste. Det kan man bare gøre. Det. Hvad er nemt? Det er... Altså, jeg har lejet den campingvogn for 1000 kroner. Og vi rejser i morgen tidlig, endda meget tidlig, og dermed basta. Jamen, jeg tør altså ikke, Clausen. Jamen, jeg tør altså ikke, Egon. Ja, selvfølgelig tør du. Der sker ikke noget. Forestil sig solen og varmen og nogle små våde nogen til ansigtet. Olsen boede på luksushotel, du swimmingpool, 2 barer, natrestaurant med... optrædende dansere, flamingo. Altså, Egon, jeg er så bange. Jeg tænker hele tiden på det. Det er ligesom, at vi skvatter ned og drømmer os om det om natten. Hvorfor kan vi ikke lige så godt blive hjemme? Eller tage til Lemvig? Ja, du ved jo, jeg har en moster i Lemvig. Lemvig? Ja. Nej, du skal ned, hvor der er varme. Ærligt talt, bliver snart efterår og vinter. En rigtig ægte, sjaskende dansk vinter, det er sgu ikke noget at samle på. Carla, gamle tøs, du plejer aldrig at være bange. Jeg kan altså ikke gøre for det. Jeg er så bange for at flyve. Dengang med Bimmers far, de måtte slæve mig ind i maskinen til hjemturen. Jeg ville hellere svømme hjem igen. Og så var der turden værd. Og lufthuller. Nej, jeg tør altså ikke, Egon. Ja, det er Clausens campingvogns dyrehandel, mener jeg. Ja, hvor? Godmorgen. Nå. Ja, telefonvækningen, ja, ja, ja. Hvor? Jo, jeg skal vågne. Ja, tak. Ja, godmorgen. Ja, så står vi op, lille mor. Nu skal vi på campingferie. Pas på afgrunden. Har der ikke nogen afgrund her? Gud, jeg drømte. Jeg drømte, at vi kørte ned ad Matterhorn. Og du kørte lige ud over kanten og ned i afgrunden. Vi skal da overhovedet ikke til Matterhorn. Hvad er det nu? Ja, det er Camping Clausens dyrevogn. Handel. Ja, hvad siger de? Hvor? Malaga om 2 timer. Hvor? Se, hvem? Nå, ja. Til Malaga, ja. Om 2 timer. Jo. Jamen, jeg skal give besked med det samme. Ja, godmorgen. Jeg tør skræk. Nej, jeg drømte, vi var på flyve. Og så lød der pludselig en alarmklokke, og så... vi falder ned. Ah, for alt, det er jo bare... Det er klokken. Nej.
Oh, godmorgen, godmorgen. De har ringet fra campingbureauet, at du skal flyve baglæns. Hvad? Ja, nej, slutter. Altså til Malaga. Ja, på afbud. Ja, afbud til Malaga om 2 timer. Ja, ude i lufthavnen. Først til venstre, så til højre baglæns. Ja. Malaga? Ja. Det er ikke så dårligt. Der har jeg været engang. Man kan sejle over til Gibraltar. Der er de aber, du. Aber? Ja. Aber? Tak skal du have, du. Tak. Så skal der fame for med mig op sted. Jeg har ikke rørt hende. De ringer på behovet. De kan komme med til Malaga på et afbud om et par timer. Hun vil ikke op og flyve. Vil hun ikke? Så skal hun fame her på fladen. Hun er helt fra den. Du, nu har jeg det. Konjak. Jeg har en flaske derinde. Nej, lad nu heller mig snakke lidt med hende. Snakke, snakke, snakke. Nu skal du sgu ikke snakkes. Nu skal du flyves. Nej. Altså, du kan sgu ikke kurere en choktilstand med spiritus. Juler. Altså, hør nu her, Karl. Ja, du har helt ret. Det er farligt at flyve. Er der spillet noget tosse, mand? Så skrub af med dig. Gå væk med dig. Jeg var ikke hendes tilstand. Til her, Karl. Fortrænger sin angst. Nu, lad mig. Tag en af de her piller, Karl. De er mægtig gode. Tag bare 2. Ja, og skyld dem ned med et lille bløb, Karl. Kan du huske mine sokker? Var mine sokker? Nej, hun er helt fra, Anna. Vil du ikke have en blød vikund? Jeg kan virkelig ikke fordrage kort. Du får den røde skjorte. Du skal slet ikke være bange for at være bange, Carla. Åh, nej, vi falder ned. Tag en lign til, Carla. Ej, jeg kan godt lide ud. Hvorfor kan vi ikke tage til Nemfi? Ja, men tag bare en lille blød pik, Carla. Hvor er en af de her piller? Ved du hvad, en gang jeg tog nogle af de piller, så var jeg fuldkommen ligeglad med Olsen. Jeg synes, han var komisk. Ja, men så til Carla. Det er en ren svir at komme op i luften, ikke? Husk på ovenover skyerne, der er himlen sgu altid blå, ikke? Høj, der flyver de blad fald. Nej, vi falder ned. Jo, motorene vil af, og vinden klapper sammen. Du har helt ret, Carla. Det er ved at se faren i øjnene, når man kan overvinde den. Ja, og lynen slår ned. Ja, og maskinen bryder i brand. Carla, hvor er mine badebukser? Vågn op! Mine badebukser! Ja, der kan I selv se, det er hjælp, jeg har snakket med en. Nu er hun helt rolig. Så nu er taxaen der. Kom så, Carla. Hvad fanden? Hun er helt stiv. Stiv? Hvad fanden? Tag den her. Så, lad mig. Lad gå nu væk, mand. Så hold op. Lad mig tage hende. Sådan. Gud, er hun død? Nej, gud, hun ikke, ikke, nej, død. Hvor fanden skal du hen i det karnevalskostyme? Jeg skal til Himmelbjerget. Kom så. Ikke fange, lille Karla. Nej, du. Det er ikke dejligt, hva'? Det er næsten ligesom at flyve, du. Ja, sådan. Gelente, gelente. Så er jeg... Til for fanden. Hold så op med at rive den kugle ned. Til venstre, så til højre, til højre. Sådan, så er den op ad bjerget, så ned ad bjerget. Så skal der bare se her. Så bare ind i taxaen, Carla, ikke? Husk om 3 timer nede i solen, ikke? Du skal sgu ikke være bange, Carla. Ned kommer du altid. Nej, jeg vil ikke. Nej, jeg vil ikke. Altså, Carla, for fanden, nu var vi lige blevet enige om, at... Nej, jeg vil ikke. Jeg tør ikke. Nej, jeg vil ikke. Jeg tør ikke. Men altså, det er jo pløk åndssvagt. Den ene tør ikke flyve, og den anden tør ikke køre i bil. Jamen, hvis det ikke er den omvendte verden... Nu har jeg det. Jeg har det. Høvrika. Hvad fanden går der nu af dig? De bytter. Så nemt er det. De bytter? Ja, bytter. Clausen flyver til Malaga i stedet for Egon og Carla. Og Egon og Carla tager på ferie med campingvognen i stedet for Clausen. Vappe her. Ja, selvfølgelig. Var det ikke det, I sagde? Tja, så kan man jo godt lukke biksen en 14-dages tid.
det må de love mig endelig ikke at gøre, fru Frederiksen. Ja, for kommer jo da ikke et øje, når de rejser på ferie alle sammen derovre. Fru Frederiksen, jeg måtte vel ikke byde den på et glas? Jo. Jo, tak. Men så må vi vist have færdig en anden flaske. Hvad skal hun komme nærmere? Tak. Tusind tak. Værsgo. Sid nede, Sørensen. Tusind tak. ja, det må jeg sige. Perfekt. Hvilken bouquet. Sig mig en ting, Sørensen. Hjertens gerne, fru Frederiksen. Oh, nu er jeg med at kalde mig fru Frederiksen, hva'? For det første ved jeg knap nok, hvem det er. For det andet, så prøver jeg ikke meget om at blive mindet om den gamle bavian. Jeg hedder Emma. Frimod. Frimod? Det er sgu da ikke dit alvor, Sørensen, hva'? Min mor elskede det navn. Altså, ved du hvad, der er en ting, jeg ikke rigtig kan greje. Frimod. Nu er du kommet her i et par ugers tid, ikke? 11 dage, for at være præcis, Emma. Ja, her. I rottehullet. Ja. Sig bare engang, Frimod. Hvad er du egentlig ude på? Skal jeg fortælle dig det, Emma? Ja, for pokker. Det er derfor, jeg spørger. Jeg holder sommerferie her, Emma. Jeg skal begynde på arbejde igen i næste uge. Sommerferie her i rottehullet. Tre uger sommerferie her i rottehullet. Ja, okay. Okay, Frimod. Jeg skal ekspolere din ferie for dig. Vi holder åbent, så du skal begynde igen. Tusind tak. Emma. Skål. Skål.